Og så sagde vi bare velkommen til. Ja. Det er en af mine venner. Ja. Første gang, han er med. Vi Hvad spiller så? herinde under Super Awesome, og så er det mellemrum, skråstreg, Prison Wheel. Ja. Jeg har købt en celle i dag. Ja. Det er en helt ny server. Lavet i dag, altså bygget i dag. Altså, det er ikke os, der har bygget den. Nej. Det er en anden en. Og det her, det er så casinoet. Jeg skal ikke lige tage det der. Fejl, der er. Nej, det er faktisk fordi, at jeg faktisk spurgte, om det kunne være mig. Så sagde han, ja, hvis at du lige giver 40 emeralds, så betalte jeg lige for, at det kunne være mig. Ja, så... Det er... Hvad fanden er det? Medejernes, og det er medejernes celle, sammen med ejernes, det er deres celle. Og det er lige ikke sat et skilt der. Jeg vil lige vise lidt rundt. Og det her, det er uøvelse, eller? Altså, vi kan ikke gå derned. Jeg kan godt sådan gå lidt ned. Men så kan jeg ikke gå længere. Det skal lige fikse. Vi kan ikke gå ned her. Nej. Ja. Vi kan kun gå hertil. Ja, det er også en fejl, at der ikke står noget. Ja. Vi kan kun gå ind i normal mine, se. Ja. Den er så klam. Se lige alt det her. Prøv at se det der. Ej, ad. Ja. Du sidder fast. Vi kan heller ikke gå ind i vagtrum. Kan vi ikke. Se. Del min. Og jeg skal lige have noget at drikke. Og det er de normale celler her. Men vi vil tjene nogle penge, så vi kan købe noget mad, og vi kan sælge lidt længere tid. Vi ses lige om lidt. Så er vi her igen. Vent. Ja. Så er vi her igen. Ja. Og han... Vi er med af serveren. Drone, vi kan flyve. Ja. Det er ikke hack. Prøv at se her. Det er ikke hack. Medejer. Ja. Og vi er OP. Og det her, den her celle, som I så... Den her celle, som I så før, det er vores! Og den har vi helt... Skråstreg ejeren, som vi har på Skype. Som hedder Olli... Nej, han hedder ikke Olli. Må ikke... Skype. Nej, vi har ham ikke på Skype. Jo, vi har, men vi giver. Og det er vores garage. Det er plugin, vi har. Okay. Vi har så meget. Ja. Vi vil vise rundt i dag. Vi har motorcykler og bil. I må ikke se, hvad der her er. Nej, det er Don Boris. Det er strengt. Det er privat noget. Det her, det er vores toilet. Se, det lækre badeværelse. Ja, dejligt. Ja. Og så slukker vi. Boris går lige ud. Jeg skal lige skide. Okay. Og snart færdig. Kom nu. Bliv nu færdig. Der er en, der faktisk skal noget herude. For satan, det stinker herinde. Det var saltan. Dejlig udsigt. Varm. Sindssygt stor. Ja, og det her, det er vores altan. Og jeg TP'er lige til ham. Når du har nu. Ja.
Så, okay. Ja, det er vores gigantiske farm. Vi har faktisk lige Den har lavet de set. Har de. Lige meget. Vi har faktisk lavet den i dag. Det tog faktisk pisse lang tid. Nej, det gjorde det faktisk ikke. Det var Men faktisk. det her, det er en af vores... Det er vores hit-admins. Den Celle. grimmeste celle i universet. Ja. Det kan I vel nok godt se. Og så har han sådan det. Altså, det er en spur, det her. Ja. Og skråstreg privatrum. Altså på den måde privatrum. Altså, hvor man sidder og skider alt muligt. Ja. Vi må gå derind. Men jeg må... Det er ikke okay. Det er ikke okay, det der. Det der må han ikke have. Han skal være fattig. Meget bedre. Meget straks bedre. Se, det her, det er alt hans pis. Nej, det er alt. Ja, det er alt hans pis. Nej, det er alt hans pis. Det er bare, han pisser blot. Han har en sygdom. Vi skal jo ikke gå her. Kom nu op i luften. Jeg har sgu da ikke nogen gummistøvler på. Jeg er fandme ikke gummi. Han må sgu da ikke have quads. Hvad er der galt med ham? Det er sten. Han skal have... Og det er det grimmeste i en cobblestone. Han må ikke have quads. Sådan. Meget bedre. Jeg giver adgang til det hele. Det er min. Og der kan jeg... Ja, det er jail. Og det er bare synd, hvis I rører i. Ja. Det er Det vores... her, det er alle. Det er cellerne. Hvor Der er hvornår? 2 celler. De er så store her. Ja, Vi ser, at de må gerne... gå herind. Det her, det er del 1. Der kommer en mere del. Fordi jeg kan ikke optage i så lang tid. Jo. Viser lidt hurtigt. Og det må I altså bare tage i jer. Og så, se her. Det her, det er hvad I skal købe. Wheel koster 2 stacks emeralds. Vagt koster 3 stacks emeralds. Officer koster 5 stacks. Admin koster 15 stacks. Bygger koster 4 stacks. Bygger koster rigtig 10 stacks. Men ja. Det der, det er en fail. Det giver vi ikke til at lave om på. Og så står der her. Husk kontakt kun ejeren og medejerne. Husk kontakt kun Ja, det... Det er så de sædvanlige ulovlige ting, vi har herinde. Alle hoes er ulovlige. Alle våben er ulovligt. Alt form for narko er ulovligt. Alt armor er ulovligt. Undtagen læder. Bare sådan... Altså... Det vi er blevet medejer herinde, det er fordi, at vi kender ham der, Olli. Ja. Eller, ja, altså, jeg kender ham bedst. Ja, fordi at går du ikke i klasse sammen med ham? Nej, jeg har kendt ham snart i en måned. Okay, jeg har kendt ham i snart 2 dage. Jeg har faktisk kendt ham i 2 dage. Og hvis I ikke ved, hvorfor vi startede der, hvorfor at vi blev medejer, det er fordi, at vi har noget til fælles. I går så griefede vi en server. Ja. Ikke hack. Jeg blev OP den, så gav jeg dem sådan et rank. Det gjorde som han hedder XX1 Olli XX. Den er lige ud af drift. Ja. Det er mig, der fuckede den op. Ja, han gjorde lidt et eller andet, jeg aner ikke, hvad det var. Undskyld, og det må jeg sgu leve med. Det højeste, I kan vinde, det er det der. Og jeg skal lige have lidt mere drik. Det her, det bliver sindssygt for jer, men det kommer først i pagt 2. Så vi vil sige... Vi ses i pagt 2. Vi ses der.